Kæreste A, alle danskernes Atlas Anders. Et kæmpe tillykke med de 40 år. Det er med stor ærgelse, at min lille familie og jeg har måttet fravælge denne fejring til fordel for kort adgang til toilettet. Men det er et af livets lyksaligheder som forældre til en bakteriebombe på snart halvandet år. Jeg synes nu stadig, hun er temmelig vidunderlig, så hende skal I naturligvis heller ikke snydes for. Sådan her ser hun ud. Men nok om os, denne video handler om dig, min ven. Her er et billede, som nok bedst personificerer Anders, som vi kender ham fra CrossFit. Hvorigennem jeg lærte Anders og ikke mindst Louise at kende. I dybt squat, altid klar til at trække 100 kilo. Flot dybde. Balancen er der næsten. Og et let anstrengt udtryk over tanken om også at skulle rejse op. Anders og mit venskab blev i de unge butchers år smedet gennem 1000 dækslag. Blot en af mange idiotiske workouts, som blandt andet også tæller burpees op ad rundetårnet, og senest 6 km farmerwalk med 2x60 kg. Begge gange i selskab med Greg og Rode. Gollerwoods, som Rode ynder kalde dem, men altid hyggelige. Knudsen er også en af ophavsmændene bag den skandinaviske sammenslutning af Knights of the Holy Mustache, som han til min store glæde indlemmede mig i under mottoet Train hard, look good, get laid, feel better. Det er en sleeping cell, der blot venter på at springe i luften igen en gang, når vi kommer vores dadbots kvit. Men her ses en af vores første og fornemmeste, fineste præstationer. Halvanden timers powernap inden tredje workout til vores første CrossFit Malmø frontline konkurrence, hvor vi nappede en tredje plads. Otte tunge vil sige, at vi kigger drømmende på Lester og Hannes Heinz, men sagen er dog, at vi naturligvis var de første til at snæve på podiet. Anders og jeg, vi har vundet mange pokaler. Hvor mange podieplaceringer det er blevet til, kan jeg sgu ikke huske, men det er nu ikke overdrevet at sige. Det er blevet til en del. Her er en førsteplads til Køge Christmas Challenge, som vi vandt tilbage i 2011, skulle jeg mene. Vi var bare stærkere og gladere end de andre. Her er en tredje plads fra en konkurrence i garagen sammen med Anita, den olympiske stangspringer, der bibragte Team Dyk og Pløk med lidt kvindelig ynde. Her sikrer vi sejren til Butchers Classic Team Edition med hjælp fra det svenske og endnu en førsteplads vel og mærket. Jeg har kun glade minder fra vores eminente arrangementer i de tidlige Butchers æra. Men som man bliver ældre og statusen skifter fra atleter til fædre, så gør livet lige så. Heldigvis har vi formået at holde fast i et fantastisk venskab som nu, som udover træningen også giver rum til the finer things in life, og at vi kalder træningen stå. Kæreste Anders, my brother from another mother, jeg vil lade dette billede stå i et par ekstra sekunder, fordi jeg synes, det fanger dig på allerbedste manier. Jeg takker af hjertet for dit venskab, og ønsker dig en absolut kæmpe tillykke på dagen. Du fortjener oplevet at blive fejret, for du er dagens mand i skysovs. Giv lidt ribs til mig, please. De er hands down de bedste, jeg nogensinde har smagt. Hyg jer alle sammen og velbekomme. Tillykke med dagen, min ven. Kærlig hilsen, Møller.